Ved du godt, at det faktisk er et mirakel, at du findes? Det er, ja, ikke bare sådan i den form, som lige du nu tager, men at vi eksisterer som mennesker, er i sig selv et nærmest mirakel. Der er 15 konstanter i universet, og der er nu ved med at spørge mig, hvad de er, for det kan jeg ikke lige sådan smide ud her, men det har jeg læst mig til. Hvis blot en af de konstanter afveg med en del af en million, og i visse tilfælde i en del af en milliard, så vil universet, som vi kender det, ikke eksistere. Der er en ud af en trilliard chancer for organisk liv og menneskeligt liv, hvis du tager sandsynlighedsregningen og begynder at bruge den. Sandsynligheden for, at vi vil eksistere som mennesker, er en ud af en trilliard. Det er statistisk så langt ude, at det slet ikke er noget, man kan regne med. Kunne det ske? Ja, det kunne det jo godt, statistisk. Så kunne det jo være sådan, at vi er kommet her ved en tilfældighed. Men alle indicier peger altså på, at der er en skabende intelligens bagved vores eksistens her i universet. Jesus han kom og talte til mennesker, og det var han ret god til. De fleste af os, som læser Jesus i dag, vi er nok enige om, i hvert fald her i kirken, sådan en dag som i dag, og de fleste af os, der er her, enige om, at han var virkelig, virkelig god til at tale til folk på et sprog, de kunne forstå. Det gav mening, det var noget, de kunne identificere sig med, de kunne genkende sig selv i det, han sagde, og på den måde, der blev han relevant for dem. Og det virker sympatisk for os i dag. Men det, der er vigtigt også at sige, det er, at Jesus jo, da han var her, rent faktisk provokerede og udfordrede og skabte oprør eller ubehag i den daværende verdens etablerede norm. Altså det vil sige, den norm, som var på det sted, hvor han voksede op, den dagsorden, som samfundet havde på det sted, hvor han voksede op, og som var styret af selvfølgelig magthavere og religiøse personligheder i det her tilfælde, dem udfordrede han med det, han sagde. Så vi sidder i dag og føler, ej, hvor han, jeg går lige ham Jesus der, han er, yes man, sådan, han taler et sprog, vi kan forstå. Men han havde en anden side af sit liv, som udfordrede det gængse, som var omkring ham. På alle tider har det været sådan, at vi tænker, tidens opfattelse, eller vores opfattelse af livet og af sammenhæng, er den mest logiske og dermed den korrekte. Så de fleste mennesker vil sige, min måde at opfatte livet på, er den korrekte måde at opfatte livet på. Vi er kommet til et sted, hvor vi ved bedre. Ikke sandt? Det vil være sådan alle tiders opfattelse af sig selv. Og det er det, man kan sige, er tidsånden. Så tidsånden i dag, den fortæller os, hvad der er rigtigt og forkert, eller hvad der er sandt og falsk, eller hvad vi skal stole på eller leve efter. Der er en tidsånd, der er en norm, der er noget gennemgående, som bliver det, de fleste navigerer efter, når de navigerer i livet. Jesus, han udfordrede tidsånden på hans tid. Han udfordrede den etablerede norm på hans tid. Okay? Normen dengang var religiøs, og så var den stærkt logisk. Det var den norm, han udfordrede. Han udfordrede en religiøse og stærkt logiske tilgang til livet, at hvis du gør sådan og sådan og sådan, så er Gud tilfreds med dig, og så er den hellige grav velforvaret. I dag så er tidsånden noget andet. I dag er den sekulær og relativistisk. Det vil sige, at alt vi gør, inklusive det vi kalder sandhed, er noget, der skal tilpasses. Altså, det skal relativiseres. Så relativismen tager altså udgangspunkt ikke i en guddom, men den tager udgangspunkt i et her og nu, en oplevelse, en væren her og nu, og så navigerer den ud fra det, så alt har sit centrum her og nu, hvorimod det i andre opfattelser tager udgangspunkt et andet sted. Gyldendal, jeg så lige op i Gyldendal, relativisme, står der sådan her om. Relativisme betyder generel opfattelse af, at normer, synspunkter, værdier og lignende kun har gyldighed for, eller kun kan vurderes i forhold til noget lokalt,
det vil altså en bestemt persons, gruppe af personers eller en kulturs meninger, holdninger, livsform og begrebssystem. Det vil altså sige, at alle normer og synspunkter, værdier eller sandheder kan kun ses i lyset af det liv, jeg lever her og nu. Og den kultur, vi har omkring os. Det er relativisme. Det vil sige, at alt kan tilpasses, så alt bliver tilpasset. Wikipedia havde en anden, lidt anden forklaring, men alligevel det samme. Den siger bare, at relativisme er vores grundlæggende referenceramme, eller undskyld, jeg starter lige forfra. Andre mener, at skriver Wikipedia, at intet kan defineres entydigt eller som absolut sandt, fordi den grundlæggende referenceramme er vores subjektive opfattelse af virkeligheden, og at den gode moral derfor udelukkende er en subjektiv størrelse. Hvad synes du er godt og skidt? Nå, men hvad synes du selv? Nå, men så er det jo det, du synes, der er rigtigt. Her er altså ikke plads til noget absolut eller nogen objektiv sandhed, og det er det, vi står i dag. Og det er jo meget modsatrettet, må man sige, det, som vi tror på som kristne, altså vores opfattelse af Gud, som skaberen og moralgiveren, ikke sandt? Så er der ingen moralgiver i et relativistisk univers. Du bliver din egen moral skaber, om jeg så må sige. Det, du synes er rigtigt, det bliver din moral, og det bliver det, der er rigtigt. Så det her kampen, om jeg så må sige, den står i dag. Hvorfor nævner jeg det? Jo, fordi lige så vel som Jesus han var op imod en tidsånd, sådan er vi også i dag op imod en tidsånd. Jeg er nødt til at reflektere over, hvad er evangeliets rolle i det? Altså, du kan jo spille fallit og sige, den har ikke noget at gøre, og så sige, vi gør som alle de andre. Eller du kan vælge at sige, hvad er det evangeliets ramme og rolle og fortælling og forklaring og budskab er ind i en tid som i dag? Timotheus, 2. Timotheus brev kapitel 2, vers 16 og 17, siger sådan her, at hele skriften er inspireret af Gud og kan bruges til undervisning, til rettesættelse, til korrektion og til træning i at leve ret. Så enhver, der ønsker at tjene Gud, kan blive fuldt udrustet til at gøre det gode. Hele skriften er inspireret af Gud. Indblæst, stod der i en ældre oversættelse. Men det er grundlæggende det samme. Hvis evangeliet er sandt og skriften troværdig, så vil den også i dag udfordre tidsånden og politisk korrekthed. Hvis Bibelen ikke på nogen måde udfordrer vores valg og den tid, vi lever i, er det enten fordi tiden reflekterer Bibelens budskab, eller fordi budskabet er blevet tilpasset tiden og undgår det, der strider og provokerer. Mange unge i dag, og det er også en af grundene til, at jeg vælger at tale om det her i dag, mange af vores unge starter. Hvem er startet på gymnasiet? Lige nu her. Er der kun en? To? Tre? Okay, og mange går på gymnasiet også. Det er jo skønt sted, der lærer man at blive klogere på nogle ting. Men min erfaring har vist mig, at det er også et udfordrende sted at være for mange af vores unge. Det er et sted, hvor deres tro, den latterliggøres, den nedgøres, den tilintetgøres af en ateistisk tilgang til livet og tilværelsen. Det er et faktum. Og derfor tænker jeg, at det er væsentligt, at vi taler om de her ting. Og faktisk så har vi besluttet os for også i løbet af efteråret her at tage det her op, når vi kommer lidt længere hen i både Dig Deeper og nogle flere søndags gudstjenester, at tale om troens relevans og betydning ind i vores tid i dag. Men nu tager jeg bare lige hul på det her i dag. Så mange unge føler sig udfordret i deres tro, fordi det er lettere at tilpasse tidsånden, hvor mange ved det, som er relativistisk og hylder menneskets lyst og intellekt. Det er lettere, det er meget lettere at tilpasse det, end at have en modkultur. Fordi når du skal have en modkultur, så skal du vide, hvad det er, du står på. Problemet er, når man ikke ved, hvad man står på, så kan man ikke have en modkultur, så bliver man svag og skrøbelig, og så flyder man med strømmen i stedet for. Det er simpelthen den letteste måde at fungere på og overleve på som menneske.
Og det lyder da også meget godt, og det de siger, og det er jo heller ikke onde mennesker, der siger det, så man relativerer sig selv ind i en anden forklaring af livet og tilværelsen, som gør, at man kan tillade sig selv at leve på en anden måde, end man måske egentlig vil leve, hvis man skulle følge sin inderste trosoverbevisning. Så spiller evangeliet fallit der, spiller Gud fallit der, spiller troen fallit der. Min pointe med at sige det, jeg gør i dag, det er at sige, det tror jeg ikke, for jeg tror, evangeliet er tidløst. At det vil sige, det holder gennem alle tider, og det har noget at sige ind i alle tider. Okay? Er Bibelen så sand og troværdig? Og det vil jeg prøve at svare på ved at imødegå et par kritikpunkter. Der er selvfølgelig mange flere ting, der kunne tages op, men nu tager jeg bare lige et par stykker her for ligesom at give et eksempel på noget af det, som folk de kan sige. Noget folk kunne sige, det var, at Bibelen er irrelevant, fordi der står ting, som ikke giver mening for mig, og virker direkte stødende. Der er ting, jeg ikke forstår, der er ting, der ikke giver mening. Blandt andet, også man kunne tage op, Bibelens kvindesyn, vil nogen sige. Det vil nogen kalde det, Bibelens kvindesyn. Det er en forkert måde at sige det på, men lad os bare sige det på den måde, for det er sådan, det ofte vil blive sagt. Bibelen er irrelevant, fordi den ikke passer til mig, fordi jeg ikke forstår den. Fordi den provokerer mig, fordi den udfordrer mig. Er det en præmis at vurdere Bibelen ud fra? Lad mig for det første sige, hvis det er en præmis at vurdere Bibelen og Bibelens sandhed og troværdighed ud fra, at den provokerer dig eller udfordrer det, du føler, er den rigtige måde at være menneske på, så antager du jo, at din måde at være menneske på, din måde at opfatte verden på, din måde at leve på i dag, er den rigtige, den ultimative rigtige gennem alle tider og kulturer. Så er det jo det, du siger, at vi er overlegen alle andre kulturer. Vi er overlegen alle andre tider og stunder. Vi er på et udviklingsstadie, hvor alle andre tider og kulturer, de må bøje sig. Vi har svaret. Men selv i verden i dag, hvor vi lever, skal du ikke ret langt uden for den vestlige kultur, for du finder nogle helt andre livsopfattelser, som de mener er lige så korrekte, og som de lever efter. Så det er den ene pointe. Hvis du mener, at Bibelen ikke kan sige noget, som provokerer dig, eller udfordrer dig, eller du ikke forstår, så ophæver du dig jo til at være dommer over et budskab, som andre måske finder eller ser på en anden måde. Det er den ene pointe. Den anden pointe, det er, de fleste bibelfortolkere, og det man er enige om det her gennem alle tider, har været og er enige om, at når man tolker Bibelen og ser på Bibelen, så læser man Bibelen i sin helhed. Det vil sige, at man piller ikke et enkelt skriftet ud og fordrejer det, så det passer ind til en eller anden idé, man har fået sig. Jeg har fået en ny åbenbaring fra Gud. Der er ingen andre, der har fået den åbenbaring. Jeg er den første på jorden. Hvor er det skønt, Gud har udvalgt mig lige præcis til det. Ikke? Altså, det er jo dejligt at være den udvalgte, der har fået det der seneste skriftsted, som skal forklare hele verden, hvordan alting hænger sammen. Gud og jeg har talt sammen, og vi er enige om, at jeg skulle klare opgaven. I al ydmyghed. Jeg tvivler på, at den almægtige Gud og skaber, han helt arbejder på den måde. Nå. Men det vil sige, det er summen af skriften. Det er summen af skriften, og derfor man arbejder med kirkebekendelser. Man arbejder med den apostolske bekendelse, som de fleste af jer jo kender. I hvert fald er det en, man bruger jo i det folkekirkelige setting meget ofte. Vi fyrede den også af op på torvet her under himmelske dage. Det var helt vildt under den der YouTube-gudstjeneste. Der stod 5.000 mennesker der med trosbekendelse. Det var fantastisk. Virkelig stort. Men hvad er det? Jo, det er jo ikke bare en eller anden, der har fundet på et eller andet, og så tænkte han, det er det, vi går efter. Det er noget, der er mange, der er blevet enige om. Yes, det her, det udtrykker det centrale i vores tro. Altså ikke bare en eller anden specifik overbevisning eller åbenbaring, men det centrale i vores tro. Ik? Og det bekender vi. Det holder vi os til. Det gør man jo, fordi det er summen af Guds ord. Okay. For det andet, så er man også enige om, at Bibelen, hvis den skal forstås rigtigt, så skal det være gennem visse passager, både gennem historisk og kulturelt filter. Altså, du er nødt til at forstå, at ikke alt kan forstås bogstaveligt. Jeg hørte en gang nogen sige sådan her, man sagde engang sådan her, også der, hvor jeg kommer fra, at,
at Gud mener det, han siger, og hvis han mener noget andet, så har han nok skrevet det. Hvem har hørt den? Der, hvor jeg gik, der var det i hvert fald noget, jeg hørte det der ret ofte. Problemet med det er, at Gud siger noget, men det er rigtig svært at udlægge, hvad Gud siger, fordi der er mange forskellige bibler, der udlægger tingene på forskellige måder, fordi de rent faktisk kan udlægges på forskellige måder. Så det er nødt til at blive set i en kulturel sammenhæng, når man udlægger Bibelen. Lad mig give et eksempel. Hvis man skulle tage Bibelen bogstaveligt, hvis du er en af dem, så burde du jo... er det den tid, jeg har tilbage, det der? Wow! Hold da op. Nå, der er godt regne ud, jeg ikke bliver færdig i dag. Men jeg troede, det var det. Nå. Nu skal jeg jo ikke bruge tiden på at være rystet her. Jeg skal bare lige samme undskyld. Okay, hvis det var sådan, det var, så skulle kvinder jo gå med tørklæde. Ikke også? For så er de tørklæde på. Ikke? Fordi det står der jo i Bibelen, at der var noget med tørklæder. Og faktisk så skulle man også have en lidt mere afslappet holdning til slaveri. For hvis du læser Bibelen, så vil du, hvis du bare lige læser den bogstaveligt, og ikke sådan ellers reflekterer over det, så vil det kun være det, du fik ud af det. Men nu ved vi jo godt, vi er jo et andet sted i dag, vi er jo klogere i dag, ikke os? Vi er jo blevet klogere, vi er jo et andet sted. Nej, faktisk så er vi nødt til at forstå det i en historisk sammenhæng. At når kvinder dengang havde tørklæder på i det offentlige rum, så var det et udtryk for, at de tilhørte en mand, og dermed var under hans omsorg også juridiske beskyttelse. Det var altså et tegn på, at den her kvinde, hun er dækket ind, om jeg så må sige. Og det er jo sagt ind i et samfund, hvor kvinder ingen rettigheder havde. Så på den måde var det et tegn, der gav hende nogle rettigheder, trods alt. I forhold til slaveriet, som jo omtales nogle steder, også ikke sige, hold nu op med det, eller det må I ikke, når Paulus omtaler det, så omtaler han slaveriet på en anden måde, end vi måske ville have gjort i dag. Men det er fordi, vores referenceramme er en anden. Vores referenceramme er danskerne, der tog til Vestindien og havde slaver derovre, ikke sandt? Eller amerikanerne, der havde slaveri, eller seks slaver nu om stunder. Det vil sige, at vores referenceramme er, at det er nogen, der mod deres vilje er blevet tvunget til at gøre noget, og de er slaver for resten af livet, og de bliver misbrugt. Ikke sandt? Det er en uretfærdighed, som ingen af os kan gå ind for. Og vi alle sammen, og vi her i kirken, bekæmper og er med til at bekæmpe, så godt vi kan. Men den form for slaver, der omtales, når man læser eksempelvis det nye testamente, var ikke på den måde. Det var ordnet forhold, det var en aftale. Ofte var det med et åremål på, og man fik en løn for sit arbejde. Så mange slaver endte med faktisk at kunne købe sig fri, før deres åremål var udløbet. Der var en årsag til, at man var havnet i den aftale. Paulus siger så, når du nu har en slave, skriver han til en, jeg tror du Onesimus, eller det er også lige meget, hvad han hed, fordi det, okay, var det var et eller andet i den stil der. Så siger han, men du skal altså behandle ham, der er ved dig som slave, ham skal du behandle ordentligt, ikke? Det er ikke hjælp noget, du skal betale ham som en bror, mand til mand, ligeværdigt. Så det vil sige, Paulus han fremmer med sit syn både beskyttelsen af kvinder, men også beskyttelsen af dem, der er i et slavelignende eller en arbejdskontraktligt forhold. Det vil sige, det var faktisk verdens første fagforening på vis måde, ikke? Han sikrede deres rettigheder. Så hvis ikke du forstår det, så læser du kvinder, tørklæde, slaver. Jeg kan ikke bruge den her til noget som helst. Men hvis du forstår det i en kulturel og historisk sammenhæng, så forstår du, budskabet her, det er egentlig ikke, det er faktisk det modsatte af vores fordomfulde opfattelse om, at det handler om, at Gud vil begrænse og lægge dæmper på nogle bestemte mennesker, og kvinder må ikke sige noget i forsamlingen, og du skal... Alle de her ting, det handler om, at Gud han ikke kan lide nogen, og de skal ned med nakken, og det har han så udvalgt nogle mænd til at sørge for, at det sker. Det kan ikke være længere fra Bibelens budskab. Bibelens budskab, det er netop det modsatte, at Gud han gør noget for at beskytte det, der er svagt, for at tale deres sag, og for at værne om dem. Og det er det, evangeliet i øvrigt også er. Nå. Hvad kan man nå på 3 minutter? Det andet argument er, at evangelierne er utroværdige, opfundne historier, skrevet af mennesker, der vil styrke deres egen fortælling og magtposition. Så det vil sige, at der sad nogle efterfølgere af Jesus, som ville skrive evangelierne, og de skrev dem fordelagtigt for deres egen del.
Og der har jeg bare lige lyst til, vi skal lige nå at læse det her skriftet. Fordi der står sådan her, kernen i det budskab, jeg gav, jeg siger Paulus til korinterne, sådan som jeg hørte det og tog imod det, sådan som jeg hørte det og tog imod det, er, at Kristus døde for vores synder i overensstemmelse med, der står i skrifterne. At han blev begravet, og at han på den tredje dag blev oprejst fra de døde, som der står i skrifterne. Efter at være opstået, blev han set af Peter og senere af de 12 samtidigt, og derefter blev han set af mere end 500 kristne på én gang. Det var noget af et møde, var. Selvom nogen af dem nu er sovet ind, lever de fleste. Okay. Hvis du vil skabe et budskab, som er sådan et hvad kan man sige, et budskab, som hylder en eller anden fantasi, eller en eller anden helt, en helteberetning, om man så må sige, så er det virkelig, virkelig, virkelig ikke en god idé at stille sig frem og sige, der er 500, der har set ham, og de fleste af dem lever endnu, så I kan jo selv tjekke, om det passer, det jeg siger. Det, der er styrken ved øjenvidende beretninger, det er jo lige præcis, at du kan gå hen og tjekke med de andre øjenvidner og høre, om de fortæller det samme. Det var velkendt i den daværende verden, at evangeliet var blevet skrevet af mennesker og blev formet af mennesker, af øjenvidner, som selv havde set og hørt det, de fortalte om. Det var ikke en heltefortælling, det var ikke en legendefortælling, det var ikke et episk værk, det var en øjenvidne beretning fra hundredvis af mennesker, som selv havde været der, som selv havde set det, og som selv gav det videre. Det er jo rimelig stærkt, når man taler om et budskabs troværdighed. Og så vil jeg sige sådan her. Det her budskab, det skulle have været skabt på en måde, så det tjente lederes formål, så skulle Peter vel nok have sørget for, som jo var leder af kirken dengang. Jeg ved ikke, hvis jeg var Peter, så var der lige nogle ting, jeg tænkte, ej, ved du hvad, det tager vi lige væk det der, det redigerer vi. Der var simpelthen nogle ufordelagtige ting, der er nogle ufordelagtige ting om Peter, som simpelthen ikke burde stå i den bibel der, hvis den skulle bekræfte hans position og hans autoritet. Ikke? Han var jo en klaphat. Ikke? Han svigtede Jesus. Han løg, han bandede. Der er så mange ting, som man ikke vil tage med, hvis man kun ønskede at bekræfte sin egen troværdighed, som ingen steder hører hjemme. Et andet eksempel er, og Niels Peter har tidligere faktisk været inde på det i en af hans prædikener her, men de første vidner til Jesu opstandelse, hvem var det? Det var kvinder. Og det går vi i dag til, at det var skønt, og det var dejligt, og sådan, mand, han var for kvinder. Men prøv at høre, hvis du tænker det ind i en kulturel sammenhæng, så havde kvinder ingen rettigheder. Deres ord talte ikke i en retssag. De havde ingen juridisk myndighed til nogen som helst ting. De var på den måde en del af samfundet, som man ikke lyttede til. Er det ikke interessant, at vores Jesus, da han skulle finde nogen og åbenbare sig for at fortælle vidnesbyrdet om hans opstandelse til, da han skulle finde nogen og give budskabet, som de kunne give videre til drengene, så fandt han nogle piger. Klap jer selv på skulderen, piger. Prøv at høre her, der findes ingen dummere måde at fremstille budskab på, hvis man gerne vil, at det budskab skal få sin gang på jorden i den tid, man lever i. Det var fuldstændig latterligt dumt. Hvad fortæller det os? Det fortæller os, at de forsøgte ikke at være strategiske. De forsøgte ikke at skrive det, som der skulle skrives for, at samtiden den synes, det var da et fantastisk budskab. De skrev det, de så. Det var øjenvidne beretninger. Og det er med til at gøre evangeliet troværdigt. Okay? Der kunne siges flere ting. Jeg må hellere slutte. Det er bare et lille dyb, det her. Ned i noget, som vi også kommer til at tage mere op. Hvis Bibelen er sand, inspireret af Gud, og evangeliet er øjenvidne beretninger af det, der skete dengang, da Gud han blev kød og blod og tog bolig iblandt os, så har det også noget at sige til os i dag om den måde, vi lever på. Så er det tidløst. Hvis evangeliet er sandt, hvis budskabet om Jesus er sandt, hvis hans vidnesbyrd om sig selv
og de mange hundredvis af øjenvidneberetninger, der bekræftede det vidnesbyrd også, at han var opstanden for de døde. Hvis det faktum, at Paulus, da han står over for Agrippa, kong Agrippa, og forsvarer sig over for ham, og han så siger, da Festus, guvernøren Festus, han siger til Paulus, du er jo vanvittig, ikke? Så siger Paulus tilbage, jeg er absolut ikke vanvittig, højt herrede Festus, men jeg ved, at kong Agrippa kender besked om disse ting. For intet af det, jeg fortæller om her, er foregået i det skjulte. Det er foregået i fuld offentlighed, og der er fuld kendskab til det. Kong Agrippa sagde ikke, hvad snakker du om? Jeg ved ikke, jeg har aldrig hørt det før. Kong Agrippa kunne bare bekræfte med den efterfølgende reaktion. Der kunne han bekræfte, ja, det er korrekt. Det er foregået i fuld offentlighed. Det her, det er noget, vi alle sammen kender til. Jesu mirakuløse liv her på jorden, det kender vi til. Og hans svar til Paulus, det er, du er lige ved at få mig overtalt til at blive en kristen. Det er foregået i fuld offentlighed. Det er øjevidende beretninger. Det er mennesker, der har givet noget videre til andre. Hvis Bibelen er sand, hvis bibelfortællingen, hvis evangeliefortællingen er sand, venner, og bekræftes bedre end de fleste andre skrifter overhovedet i historien er blevet bekræftet, så har det noget at sige til os i dag, om måden vi lever på, om måden vi mennesker på, om måden vi omgås Gud på, omgås hinanden på, om måden vi forvalter vores liv på, om de værdier, vi tillader i vores liv, om de prioriteter, vi synes, vi vil have, om vi vil gå den ene vej eller den anden vej. Hvis Bibelen er sand, så er der sandhed. Så er der objektiv sandhed. Og hvis der er objektiv sandhed, så er der noget at navigere efter. Hvis der ingen objektiv sandhed er, hvis alt er relativt, så har vi ikke noget at navigere efter. Så har du kun dig selv at navigere efter. Så er du left alone. Så er du alene i verden. Men vi tror på, i det her hus, at vi ikke er efterladt alene. Vi tror på, at Gud han er her. At Gud han findes. Vi tror på, at Gud har en plan. Vi tror på, at han skabte os med en idé. Vi tror på, at der er en mening med dit og mit liv. Vi tror på, at vi er på vej et sted hen. Og vi tror på, at når vi hver eneste dag går på arbejde og passer vores børn og gør vores ting, at så er Gud levende og virksom lige der. Det er det, troen kan. Den kan bringe vores liv derind, hvor der er perspektiv. Vi bliver ikke bedre mennesker af det. Vi bliver ikke klogere mennesker af det. Vi kommer ikke op i en anden liga end alle andre. Men vi vælger, og vi beslutter os for at tro på, at livet har betydning, ikke kun her og nu, men livet har betydning for evigt. Det liv, vi lever nu, er ikke formålsløst. Det er skabt med en hensigt. Det er skabt med en hensigt. Vi vil ikke bede sammen. Hvis du synes, dit liv er blevet formålsløst, og du tænker, har tænkt ved dig selv, hold op. Jeg er ikke helt sikker på det her med tro og Gud og sådan noget. Men du kunne mærke i dag, at noget er blevet vagt i dig. Så kan det være i dag, at du skulle gøre det, som sker med os, når vi får det her møde med noget, der skaber en tro i os. Så den eneste og den bedste reaktion, vi kan have på det, det er at reagere på det. Så nu, mens vi alle sammen sidder lige med lukkede øjne, det vil jeg bede os om at gøre rundt i hele lokalet her. Så hvis du oplever det på den måde, at du skal give en reaktion på det her, mens alle sidder med lukkede øjne, så løft lige din hånd, så jeg kan se en hjælp. Benbøn om, at troen ikke bare må blive ønsketænkning, men troen må blive en gave ind i dit hjerte. Over alt, hvor du sidder rundt i salen, Gud velsigne dig, der, yes, og der. Der, Gud velsigne dig, ikke en tanke alene om, at måske, og jeg håber, men en vished dybt ned i dit hjerte. Jeg ved, at Gud er min skaber. At jeg er i sikre hænder. Er der flere, så bare lige ind, jeg beder, så løft din hånd der, hvor du sidder. Ja, så steg Gud ved sin dig. Er der flere? Overalt i salen er der mennesker, der kan mærke, at noget rører ved dem lige nu. Vi skal bede en bøn.
Og jeg tror faktisk, den bedste måde at bede på, det er ved, at jeg bare beder højt. Det gør vi tit her i Åben Kirke. Og så beder vi alle sammen bare i kor bagefter. Er det okay? Det gør vi også i dag. Så nu siger jeg noget, og så lad os bare sige, så sig efter mig det, jeg siger. Bare sig det højt ud med jeres egen mund. Jesus, jeg vælger at tro på dig, at du er Guds søn, at du er virkelig, at du er til. Jeg giver mit liv til dig. Jeg tror på, at du lever, at du opstod fra de døde, og at du på et eller andet tidspunkt kommer igen. Jesus, du er virkelig. Og ud fra det vil jeg leve resten af mit liv. Jeg giver mig selv til dig. I Jesu navn.